Hej, og velkommen til den her video. Tak skal I. Vi sidder meget, vi sidder lige nu og spiller sammen. Jeg har lige nu fjernet mine ikoner på min skrivebord, så I kan se, hvad jeg har, fordi det er ikke vigtigt for jer. Så der står her: hvad så folkens, velkommen til den her video. Er ikke til den her chat her, vi har skrevet, det er bare lidt lige startet. Jeg skal lige sige sådan, at Selina, hun siger ikke noget i den her video, og det er en grund til, at hun ikke lige lyst til at sige noget. Jeg har ikke så mange følgere på YouTube. Jeg kan lige med sammen sige, jeg lægger nok et link i beskrivelsen til hende, eller det gør jeg. Ja. Der lægger et link til hende i beskrivelsen, så I kan tjekke hende ud også, så hun også skal blive lidt glad. Hun har nemlig kun 2-3 abonnerer, og det er hun ikke ked af. Så det kunne være ret, hvis jeg gad hjælpe hende, hvis I var rigtig søde. Selvfølgelig, der kommer nok også et link i beskrivelsen til Facebook, så I kan tjekke min Facebook ud også, fordi der må jeg sgu også meget gerne. Der kommer et link til Facebook i beskrivelsen. Perfekt. Hvis jeg glemmer noget af de her ting, jeg siger, hvis jeg redigerer forkert eller et eller andet, så smid lige en kommentar, så jeg ved det til næste video. Hvis I vil se flere videoer, så jeg bare lige nu med Selina, smid et like, smid en sub, så kommer der komme rigtig meget mere. Hvis I vil høre, hvad det er, Selina hun siger, altså hvis det er sådan, at vi vil have, at Selina hun skal sige noget i hendes videoer, så smid for guds skyld også en kommentar og et dejligt lille like. Fordi så ved jeg, at så til næste gang, så skal jeg bare optage vores Selina med, hvor hun ikke bare skriver i chatten, som hun gør nu, men hvor hun egentlig rigtig siger noget. Nå, nok om sniksnak, vi skal til at gå i gang. Vi starter med, hvis hun har et sommerhus her, meget sådan, vi har bare et sommerhus her på 2 sekunder. Der er ikke lige til at sove. Vi har nogle sommerhus hernede, gul og rødt. Vi har nogle sådan nogle senge, nogle vi kan slappe af. Selinas sommerhus, perfekt. Undskyld, det ikke er full screen, men det er bare det her starten. Og så er mit eget sommerhus, hvor jeg har noget rammer på, som jeg bare har på lige nu. Jeg kan se det lige her. Og så har vi noget svær, noget hvor du kan anvende noget, og noget spise på. Og noget her, og noget pynt, noget her, så det bare ser lidt pænt ud. Og så har vi kister oven heroppe. Det er ikke det helt store. Det er bare vores lille små sommerhus, og sådan nogle der. Helvede, så begynder det at regne. Men det går sgu da ikke særlig godt for os lige nu. Sådan der. Men jeg sådan nogle af vejen rense hendes lille dejlige sommerhus ting her. Perfekt. Så er bare igen, fordi der er ikke hvad vi skal lave her. Sådan der, så kan vi lige flyve hjem. Men jeg har nemlig et rigtigt hjem, og det bor vi nemlig her. Vi fandt det et nice sted. Vi kan starte med, her har vi noget, hvor vi kan fiske, hvis vi vil fiske. Vi har det her armor her, som så syre, sådan, fordi det her vand det er lidt, det er sgu lidt syre i. Så man skal lige tage nærmere på her, hvis man skal hoppe ned i det. Og man skal lige stege fisken, inden man lige spiser den, men så får man også rigtig ondt i maven. Så har vi det hellige træ, som vi har master, vi har lavet det hellige træ. Så det står her, hashtag må blive skadet. Så har jeg min lille autocamper her, og hvad fanden skal jeg kalde det, hvor jeg har et lille bord med noget. Har vi noget pynt her foran, så kan vi gå ind. Har jeg en kiste, kæmpe kiste, og en seng, så vi skal sove. Vi kan kvære noget, en lille pynt, en ovn, så hvis vi skal brænde noget kød på vejen, med det alligevel, når hvis man er langt, så kan man, vi er egentlig bare stoppet her. Hun har desværre ikke nogen autocamper, men jeg overvejer at lave en til hende også snart, så det ligner bare lidt, vi kommer for lang afstand, den er for langt af. Har vi en ovn til at lave, og herinde der sidder ham der kører så, og så kan man så bare trykke shift, og så kan du bare komme ud af, der er ikke noget ret, men det er lidt meget. Vi stoppede her som sagt jo så. Her har vi noget, sådan hun har bygget en lille sted her, jeg ved fandme ikke hvad vi hedder. Har vi et lille træ her, noget swimmingpool hun har lavet. Med en lille pool, meget fint. Du er indenfor, nu har vi et køkken, meget smukt køkken vil jeg sige. Gå helt det her, det er meget nice. Har hun et tv, som sagt en sofa med en fjernbetjening. Skift kanal, der skifter ikke lige kanal lige nu, men vi har lidt dårlig wifi her i det her hjem her, så der går lidt tid for den skifter kanal. Herinde kan hun så sove, hendes soveværelse med en kiste, hvor hun kan lægge noget mad, hvis hun har noget. Undskyld, vi kan høre min computer i baggrunden, men det er så fordi det er ikke særlig godt, det gør bare sådan noget. Her kan hun toilet, håndvask, lokum, så hvis man skal på lokum, så kan man lige gå herind. Og så har hun en bruser. Det er sgu en studie her, en lille skyller. Men det var sgu egentlig bare det, vi indtil videre for at lave, da hun er ved at bygge på sommerhus. Men jeg overvejer at bygge en lille autocamper til hende. Hvor man kan lige skrive i chatten, hvad for en farve
klæber skal være, så skal jeg sgu nok bygge den, altså det skal jeg sgu nok lade. Selvfølgelig gør sgu alt for hun som sagt selv indret lortet, det er sgu ikke noget jeg skal bruge tid på, det er noget hun skal selv gøre, men hun skal selv fortælle hvor meget skal den fylde, og hvor bred skal den være, og det må hun bare lige skrive i chatten, på det hun gør det. Skal sådan, hun siger ikke noget, og det er fordi hun ikke vil sige noget lige nu, men som sagt det er der hvor jeg siger smid et like hvis I vil se at hvor hun siger noget, fordi så ved jeg bare at jeg skal lave en video hvor der hun siger noget, så yes. Ved du hvad, jeg tror lige at jeg står og venter lidt her, mens hun lige får skrevet i chatten, fordi så skal jeg sgu nok lave en lille dejlig autocamper til hende også, en autocamper til hende også, sådan at ja, simpelthen, du er så nødt til at skrive chatten sådan, det er du nødt til, hvis du ikke vil være med. Ja, det er lige diskutere lidt lige nu. Jeg tror godt, jeg skal lige hen og snakke med hende, fordi jeg ligger min seng lige nu og spiller på sådan en dejlig bordplade, og så sådan over på mit kontor, eller på mit bord. Så undskyld, jeg ikke lige, står og gør det et par sekunder, men jeg skal lige hen og snakke med hende. Shit. Jamen ja, så fik vi simpelthen diskuteret, jeg håber ikke I hørte det i baggrunden, vi visker i hvert fald rimelig lav profil i hvert fald, så vi håber ikke I hørte noget. Ja, det er sgu lidt, det er den første video jeg laver, efter noget tid, i hvert fald en Minecraft video i hvert fald, så I må sgu meget gerne smide et like, hvis I faktisk også vil se mere Minecraft. Så ved jeg bare til næste gang, at I gerne vil se noget mere. Shit man, om virkelig jeg ligger ned for foden i min seng, men det er fucking dejligt. Jeg har sådan en dejlig ting her tilbage ved. Jeg magter ikke sådan. Skriv det i chatten, jeg magter ikke at rejse mig igen. Undskyld, klokken er også 10 nu, og jeg har været vores mor og morfar har været på besøg. Det var rent faktisk skide hyggeligt. Vi tjente lige 100 kroner mig, Selina, hun fik også en masse penge. Hun er på cirka 600-700 kroner nu. Med noget dankort og noget tøj og noget, og ja, og så 105. Og jeg ligger kun på 100 kroner. Jeg har ikke en skid endnu, men så jep. Så lad os bare gå i gang med at bygge den skide autocamper. Jeg ved fandme ikke, hvor hun vil have den henne. Jeg er nødt til lige at få hende her. Jeg er nødt til lige at få hende herhen, for hun skal lige vise, hvor der er sådan 100 præcis, hvad jeg skal lave autocamperen. Fordi at hun sagde, at den skulle være gul. Så nu laver den gul til hende. Det er faktisk lidt en dum farve. Fordi at de baglygter, hun skal have, de bliver også gule. Så du er også nødt til at have den anden farve. Jeg tror også lige, at jeg vil have den i blå. Det vil måske være en god farve, ved det ikke? Jo, jeg tror en blå vil være en god farve. Nej, når hun siger gul, så må det være gul. Eller så er hun bare sådan skidesure. Står hun her og skriver Selina Minilut. Simpelthen det er det hun hedder Minecraft. Og jeg hedder så, ja, jeg hedder Niklas 4-0 og et 5-tal. Det er det specifikke navn, men det var bare at jeg lige pludselig kom på, og så fandt jeg de her skin her. Jeg ved ikke om jeg har set mit skin for sådan helt præcis, men så fandt jeg bare det her skin. Det var sgu egentlig meget. Det må gerne være blå, okay. Det må gerne være blå, så bliver det blå. Jeg gør selvfølgelig alt for hende, men du er så nødt til lige at forklare, hvor det skal være henne, sådan her, fordi at, jeg kan ikke bare bygge noget. Jeg kan ikke nytte, når jeg bygger den 1000 meter væk herfra. Du er nødt til lige præcis at vise, hvor fanden den skal være henne. Men lige foran døren, eller skal være herover eller et eller andet. Du er nødt til lidt, jeg er nødt til lige teleportere derhen, fordi du er nødt til lige at forklare, hvor fanden det skidt skal være, eller så bliver jeg i hvert fald rigtig med forvirret. Men den skal være inde i huset, eller fanden skal lorte, altså det på samme måde, du siger bare her, eller et eller andet, altså jeg gør bare, hvad du siger. Den skal være herover ved lavaen, eller du skal skrive her i chatten, så ved jeg, hvor det er. Nå. Du skal skrive her i chatten, hvor det er sådan, den skal være. Skal den være her? Ikke lige, eller skrive ja, eller et eller andet. Jeg tror på, at den skal være her. Det ser i hvert fald ud til, at
Går det hele mok. Jeg ved ikke om I går i keyboard i baggrunden. Gamle lort HP keyboard, som jeg havde før i tiden. Som jeg rent faktisk slidte rimelig meget op. Ja, okay. Jeg hørte mit gamle HP keyboard, som jeg havde før i tiden. Som jeg brugte til at spille. Altså lige nu der har jeg et Razer keyboard, lige nu det er fucking fedt. Jeg skal sige den første der have, som jeg giver HP keyboard, og ja. Fuck jeg tror. Og det slidte jeg rigtig meget op, fordi at jeg brugte det til at spille Far Cry 4 på. Og så til gengæld hver gang jeg blev så sindssygt sur, så hamrede jeg så bare hånden ned i ned i keyboardet, så tasterne de er sådan slidt, og min tast på den, den kan nærmest bare sådan pilles af. Og det er ved at være rigtig gammel keyboard. Ja, det er sgu også. Det er også ved at være brugt keyboard.